Hej, her kommer lidt nyt fra Peru, fra Miriam og jeg. Vi har indtil videre arbejdet med ungdomsarbejdet i kirken her i Peru, og det er vi rigtig glade for. Men nu har vi fået en drejning i vores arbejde, fordi vi skal være med til at opstarte en bibelskole for de unge her på Citella, hvor jeg står nu. Bibelskolen skal starte til marts, og så skal den køre indtil midt i december, så det bliver i alt 8,5 måneder med en pause i juli, hvor de holder fri. Det kommer til at være for unge over 18 år, og de kommer til at bo her på Citella. Og vi regner med, at vi kan have et loft på ca. 12 studenter. Så skal vi have forskellige fag. Vi skal have en del bibelfag, som vi er ved at planlægge nu, og forskellige temafag, og en del sport og en del musik. Det er noget af det, vi står og arbejder i nu med at lave fagplaner og beskrivelser af de forskellige fag. Vi har en ven, en lokal kristen, som egentlig kommer fra Ecuador, som vil fortælle lidt om musik på engelsk. Hello, my name is Fabian. I think that the music is a special form to get to the heart of God in worship. Learn the music in the church is very important because the sisters and brothers want to sing to the Lord. The musical theory and study of the Bible will be connected. I am blessed and I like very much to be part of the Bible school. I NLM har man lagt arbejdet her i Sydamerika sammen, så man nu har et felt, Bolivia og Peru sammen. Og derfor bliver Bibelskolen også for de unge i den lutherske kirke fra Bolivia. Som underviser, der skal Rolf og jeg have en del af undervisningen. Så har vi Fabian fra Ecuador, som skal undervise primært i musik sammen med mig. Så er der lærere på Citella, som også skal ind og have forskellige fag. Og derudover er der lokale folk fra menighederne her rundt omkring, eller andre missionærer, som skal ind og have forskellige fag. Så det er noget af det, vi står i planlægningen af nu. Og så er vi også i gang med at informere om programmet rundt omkring i kirkerne. Vi rejser meget i den her tid for at komme rundt og vise dem en video om skolen, Bibelskolen, og for at invitere de unge på Bibelskolen. Så er det lidt spændende at se på modtagelsen af det her projekt, fordi der var nok nogen, der var lidt skeptiske før, men for tiden så virker det som om, at alle stiller spørgsmålstegn ved, at der kun er 12, og kunne nok håbe, at der kunne komme flere. Så det er lidt spændende at se, hvor mange der kommer, når vi skal starte. Vi vil rigtig gerne have I med til at bede for det her nye projekt Bibelskolen. Bed for de unge om, at der må komme nogen, og at dem, der kommer, får et rigtig godt ophold. God bless Dinamarca and Europe.